Klokken er 22, og det er tid til Bjarnes Verden. Mit navn er som bekendt Frans Fetterheim. Velkommen til programmet, Bjarne. Jo, tak skal du have, Frans. Jeg hedder Frans Fetterheim. Sagde jeg ikke det? Nej, jeg synes kun, du sagde mit fornavn, men det er fint. Bjarne, jeg kan forstå, at I er begyndt at dyrke noget mere motion. Jamen, det er fordi, at Jonna der, hun har fået at vide af hendes læge der, at efter hun er begyndt at få sådan nogle utrolig tyk ben. Og så har hun fået at vide, at hun skulle til at røre sig en lille smule. Ja, og hvordan har I begyndt på det? Jamen altså, det er jo fordi der hun efter hun begyndte, hendes ben, de begyndte bare at blive så helt vildt tyk. Ja. Og så gik der til lægen der, så fik hun så at vide, at hun har haft en blodprop altså kun i det ene ben. Nå, det lyder alvorligt. Jeg synes jo bare, det var lidt sjovt, fordi det var begge to, der var blevet tyk der, ikke? Og så blev jeg til at spørge efter, hvis der er sådan, hun har haft en blodprop i det ene ben, der, hvad var det så galt med det andet ben? Ja. Men en blodprop er jo ret alvorligt, men I begyndte at dyrke noget mere motion? Vi begyndte altså at løbe rigtig, rigtig meget på de der rulleskøjter der. Og så kører vi ud til Rønneren der om aftenen. I kører simpelthen helt ud til Rønneren på rulleskøjter? Ja, det er sådan en god tur der, så kører vi ud, så er der sådan nogle hytter derude, sådan nogle fiskehytter. Og det er ikke altid, at dem, der har de der fiskehytter, de husker at låse. Nå. Så sniger I ind i hytterne, og så lige... Altså, så tager vi de der rulleskøjter her, så kan vi godt finde på at så sætte os derinde. Nå, og Bjarne, hvad sker der så inde i hytterne der? Er det her, at I omfavner hinanden, og tiden nærmest står stille, og I simpelthen bare flyder sammen som en enhed af kroppe, og bare drejer hende? Nej, hun har næsten altid blandet sådan en lille flaske med noget sommerdrik, for man bliver sådan lidt tørstig, når man kører så meget. Sommerdrik? Nå, ja. Jamen, hun blander sådan noget, det der fon sommerdrik. Fon? Undskyld, nu er jeg ikke så bekendt med mærker, men fon? Det er sådan noget, det kan man få på alt, både sådan noget sport og limon. Nå, undskyld. Det er det, der hedder Fun. Ja, det er selvfølgelig en gammel drik og et gammelt kendt mærke. Bjarne, jeg bliver nødt til lige at høre også, du havde nogle problemer med din bil, sidst du var her. Olien løb vist ud af bilen, og ja, vi fik da skiftet et par fliser, så vidt jeg kunne forstå på det hele. Ja, den døde da i hvert fald. Nå. Så svigermor der, hun må komme og hente os der. Jonna der, hun har sådan den der trådløs telefon der. Og så må hun ringe til svigermor, og så kommer hun og henter os. Så da vi kom hjem, så blev vi enige om, at den skulle nok bare til huggeren, og så købte vi bare en ny bil. Nå, hvad må jeg spørge? Hvad har I så købt? Har I købt sådan en Audi, eller vi har været ude og købe en ny bil. Det kan jeg godt sige det. I har købt en ny bil? Nå, ja, det har vi. Altså den vi havde, det var en Kadett der for 84 der, og nu har vi købt en stationcar for 89. Den er bare flot, og så en rød. Får I så kørt meget i den her nye bil, I har fået? Altså, vi bruger den faktisk rigtig meget. Det er rigtig mange aftener, der vi kører ud til Rønneren derude. Og så ligger vi derude, og det er jo sådan en på gule plader, så vi kan jo ligge over bag bilen derovre. Nej, så der er jo masser af plads til jer to, I kan udfolde jer og virkelig komme hinanden ved der bag i bilen. Jonna kan rigtig godt lide at ligge der bag bilen der og se solen, den går ned. Solen går ned. Bjarne, sidste uge, i et tidligere program, der talte vi om, at Frederikshavn, det ligger jo på østkysten. Og så vidt jeg kan forstå, så går solen ned i vest, så det kan vel ikke være meget, I ser solen gå ned bag vandets overflade der. Nej, men deroppe, der er vi vant til solen, der går ned i nakken der. Nå, okay. Ja. Men I ligger der og ser solen gå ned, og hvad sker der så, når solen den forsvinder der? Er det så her, at romantikken begynder, og hænder der begynder at gå på opdagelse, og du rører ved Jonna, og hun begynder måske lige at stønne lidt mere, og måske lige røre ved dig også. Altså Jonna, når det er sådan, at hun ligger derinde bag bilen, så kan hun rigtig godt lide, at jeg begynder så at tage hendes strømper. Ja, men det er vel også en start.
Jamen, det er, altså når det er sådan, at jeg har gjort det, så skal hun, så har hun næsten helt bare ben. Ja. Ja, Så- hun havde jo nogle problemer med hendes ben, så... Jamen, så gør vi det, når jeg er sådan her, tager strømperne hen, og hun har næsten bare ben, så går vi ned og stamper orm. Stamper orm. Det forstår jeg ikke helt. Det er ikke noget, jeg kender til. I stamper orm. Jamen, det er sådan, når man går ned, ikke? Og så hvis man sådan hopper lidt på jorden, så kommer de der sandorm derop. Nå. Og grunden til det var antal, at det med de der juledekorationer der, ikke også? Ja, Det gik ikke så godt, fordi at efter jul, så kan man ikke tælle så mange af dem jo. Nej, selvfølgelig ikke. Så fandt Jonna ud af, at vi jo begyndte at sælge sandorm. Nå. Jamen, sandorm, det er vel også en ret snæver geschæft, er det ikke? Nej, der er jo mange, der tager ud af fisk. Ja, selvfølgelig er det det. Nå. Bjarne, jeg har ikke undgået at lagt mærke til, eller jeg kan ikke undgå at lægge mærke til det her sørgebind, du har på din arm. Hvad går det ud på? Har I mistet et nært medlem af familien? Jamen, vi er faktisk lidt tryggere, det er vi. Det er jeg i hvert fald stadigvæk. Trykker? Det trygge. Nå. Ja, Jamen, det er sådan, jeg er sådan lidt ked af. Ja. Jamen, det er fordi, at vi kommer hjem med vores hund der, ikke også? Ja. Og så Jonna der, fordi jeg kører så meget taxa om natten der, så vil hun ikke være alene hjemme der. Hun gerne have nogen, der passer på sig, så hun fik en kat. Hun fik en kat, ja. Ja, men så skulle jeg jo så ud efter, jeg sådan havde gødet græsplænen der for 14 dage. Ej, det var nok 3 uger siden. Ja. Så ville jeg så lige starte havetraktoren der, og så var katten så faldet i søvn der under blinkklipperen. Nå, for Sørensen. Ja. Nå, men Bjarne, ved du hvad? Du skal have tak for dit interessante indslag, og jeg beklager med katten. Men du skal have tak, og til jer lytter derude, vi tales ved i næste uge, hvor vi har Bjarne i studiet igen med nye oplevelser. Vi ses.